Jesper og Christian, de er på lægger videoer ud dag for dag. Deres kanal er fyldt med magi, mega gode videoer. Kom og se, de filmer, de klipper, de underholder. Hver eneste video, det er sjovt og godt. De er på en mission for at gøre dig glad. De Jesper og Christian, de er super rad. De laver alt fra sjove skud til fede udfordringer, altid i godt humør. Kreativiteten er altid på top, men deres kanal, der er aldrig stop. De filmer, de klipper, de underholder. Hver eneste video, det er sjovt og godt. De er på en mission for at gøre dig glad. De Jesper og Christian, de er super rad. Fra morgen til aften, de er klar. Hver video en fest, det er helt klart. Så hvis du vil have sjov, så klik på deres link. Jesper og Christian, det er der du skal hænge. De filmer, de klipper, de underholder. Hver eneste video, det er sjovt og godt. De er på en mission for at gøre dig glad. De Jesper og Christian, de er super rad. Så kom og følg med hver dag, hver uge. Deres kanal er der, når du har brug for en sjov tur. Jesper og Christian, de giver os gas med deres videoer. Er vi aldrig til spas? Hvor en farlig god stemning! Håber den fanger den gode stemning.